Hej og velkommen til en ny video. I dag der skal jeg lige vise jer et nyt ur, jeg har fået fra urkompaniet. Det er G-Shock, og ja, jeg sætter lige på sådan en reol, så I bedre kan se det. Og så ligger uret der. Og her på siden, der har du på den ene side, der er der to knapper, hvor den ene siger adjust, og den anden er mode, og den har du også herovre. Og den ene, det er start, stop, og den anden, det er split, reset. Sådan der. Og adjust, den bruger du sådan, når uret kommer der, det ikke er indstillet til dansk tid for eksempel, så trykker du der, og så kan du skifte tiden her, dato, og for eksempel der står der her, står hvad dag det er, og hvad dato det er, og så tiden her. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan lige prøve at gøre sådan her. Og får det til at lyse, når det er mørke. Sådan der. Og den kan du også holde nede. Så kan du se, hvad tiden er, når det er mørkt. Og ja, der skal du bare klikke på den her. Men ja, jeg tror cirka det her ur, det koster cirka 800 kroner eller sådan noget. Her på siden, der har du sådan noget, jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Ja, men jeg vil lige vise jer det på min håndled. Og sådan her ser det ud. Og så på min arm. Ja. Dope watch. Og du kan få det her ur og mange andre G-Shocks og også andre ure på urkompaniet.dk. Jeg linker det lige hernede i description. Men ja, smid en comment, subscribe, hvad du synes om uret. Thanks.